Mühe. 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 Bär. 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 Cat. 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 Hun. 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 Ko. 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 Rev. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Kat. Kat. Hun. Hun. Ko. Ko. Rev. Rev. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. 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 Hundevalp. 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 Kanin. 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 Su. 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 Su.
klasseværelse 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 bestil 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 skrivebord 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 dør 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 etage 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 svin svin et hundevalp et hundevalp kanin kanin su su klasseværelse klasseværelse bestil bestil skrivebord skrivebord dør dør etage etage blomst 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 vind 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 lektie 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 krit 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 studerende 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 stol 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 læme læme læm læm hånd hånd hånd
hånd, ben, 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 fod, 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 blomst, blomst, ven, ven, lektie, lektie, krit, krit, studerende, studerende, stol, stol, læme, læme, hånd, hånd, ben, ben, fod, fod, ansigt, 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 øj, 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 næse, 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 ører, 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 mund, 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 hals, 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 mad, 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 bøf, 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 brød, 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 slik, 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 ansigt, ansigt, øj, øj, næse, næse,
Øer. Øer. Mund. Mund. Hals. Hals. Mad. Mad. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. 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 Æg. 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 Fisk. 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 Marmelade. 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 Kartoffel. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Kylling. Kylling. Æg. Æg. Fisk. Fisk. Marmelade. Marmelade. Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt.
Tæt. Tæt. Tæt. Komme. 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 Se. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sige. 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 Fortæl. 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 Sæd. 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 Stå. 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 Tæt. Tæt. Komme. Komme. Se. Se. Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortæl. Fortæl. Sæd. Sæd. Stå. Stå. Begynd. Begynd. Begynde. Begynde. Start. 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 Opkald. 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 Gør. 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 Gør.
Hjælp. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. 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 Terninger. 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 Koge. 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 Bage. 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 Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. Opkald. Gør. Gør. Hjælp. Hjælp. Vær godt. Vær godt. Blæv. Blæv. Terninger. Terninger. Koge. Koge. Bage. Bage. Sted. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Et hår. Et hår. Et hår. Købe. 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 Løb. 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 Hoppe. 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 Dance. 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 Spille. Spille. Spille.
spille, fangst, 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 syn, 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 sted, sted, vil have, vil have, et hår, et hår, købe, købe, løb, løb, hoppe, hoppe, dans, dans, spille, spille, fangst, fangst, syn, syn, svømme, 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 skære, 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 tegne, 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 rør ved, rør ved, rør ved, rør ved, skrig, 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 synes godt om, synes godt om, synes godt om, synes godt om, takke, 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 møde, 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 vask, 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 have på, have på, have på, have på, svømme, svømme, skære, skære, tegne, tegne,
Rør ved. Rør ved. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Takke. Takke. Møde. Møde. Vask. Vask. Have på. Have på. Vær. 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 Flyve. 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 Vente. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Bene. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Vær. Vær. Flyve. Flyve. Vente. Vente. Hold op. Hold op. Dø. Dø. Bene. Bene. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned.
ned, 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 tidlig, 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 tidlig. Nu, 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 nu. Meget, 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 meget. Hvornår, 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 hvornår. Hvor, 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 i, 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 lykkelig, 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 pæn, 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 pæn. Ned, ned, tidlig, tidlig, nu, nu, ud, ud. Meget, meget. Hvornår, hvornår, hvor, hvor, i, i. Lykkelig, lykkelig, pæn, pæn, kold, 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 kold. Fedt nok, fedt nok, fedt nok, fedt nok. Hid, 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 hid. Warm, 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 warm.
Sød. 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 Stor. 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 Lille. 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 Ren. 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 Snavset. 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 Tør. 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 Kold. Kold. Fedt nok. Fedt nok. Hid. Hid. Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. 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 Purdy. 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 Langsom. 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 Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. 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 Høj. Høj. Høj.
høj lav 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 lang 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 våd våd hurtig hurtig langsom langsom godt godt dårlig dårlig hårdt hårdt let let høj høj lav lav lang lang kort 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 gammel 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 færdig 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 rik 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 Fau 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 Grøn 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 rød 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 gul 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 sort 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 kort kort gammel gammel ung
Fertig. Fertig. Reik. Reik. Faul. Faul. Grøn. Grøn. Rød. Rød. Gul. Gul. Sort. Sort. Blå. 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 Dyr. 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 Delfin. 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 Elefant. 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 Slange. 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 Bryst. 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 Skulder. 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 Tommelfinger. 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 Blå. Blå. Dyr. Dyr. Delfin. Delfin. Elefant. Elefant. Slange. Slange. Bryst. Bryst. Skulder. Skulder. Tommelfinger. Tommelfinger. Tan.
tand, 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 mave, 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 mave. Knæ, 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 tilbage, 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 tilbage. Albu, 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 læge, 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 læge. Arme, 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 tandlæge, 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 tandlæge. Lærer, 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 politimand, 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 politimand. Tand, tand, mave, mave, knæ, knæ, tilbage, tilbage. Albu, albu, læge, læge, arme, arme, tandlæge, tandlæge. Lærer, lærer, politimand, politimand, brandmand, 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 brandmand. Familie, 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 for, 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 for. Mor, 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 mor,
Forældre. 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 Farfar. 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 Bedstemor. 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 Datter. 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 Søn. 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 Tante. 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 Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. For. For. Mor. Mor. Forældre. Forældre. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. Datter. Søn. Søn. Tante. Tante. Onkel. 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 Nevø. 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 Skoleforsyning. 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 Taske. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Penalhus. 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 Viskeleder. Viskeleder. Viskeleder.
Viskeleder. Notesbog. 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 Saks. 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 Onkel. Onkel. Nevø. Nevø. Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. Viskeleder. Notesbog. Notesbog. Saks. Saks. Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost.
Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Peber. Peber. Grøntsag. Grøntsag. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Plade. Plade. Tøj. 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 Kasket. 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 Stoler. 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 Jakke. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Nederdel. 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 Sokker. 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 Skjorte. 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 Sport. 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 Tøj. Tøj. Kasket. Kasket. Stoler. Stoler. Jakke. Jakke. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Nederdel. Nederdel. Sokker. Sokker. Skjorte. Skjorte. Sport. Sport. Cykel.
Cykel. Cykel. Cykel. Fodbold. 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 Undersøgelse. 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 Ankomme. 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 Afslut. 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 Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Cykel. Cykel. Fodbold. Fodbold. Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. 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 Tale. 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 Skrive. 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 Tænke. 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 Tænke.
Forstå. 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 Ros. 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 Hvile. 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 Prøve. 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 Bro. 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 Lagermad. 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 Læs. Læs. Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. Bro. Lagermad. Lagermad. Hugge. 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 Fylde. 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 Drikke. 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 Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om.
Lave om. Få. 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 Låne. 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 Hugge. Hugge. Fylde. Fylde. Drikke. Drikke. Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Få. Få. Låne. Låne. Sælge. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. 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 Inviter. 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 Finde. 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 Trække. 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 Skubbe. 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 Tage. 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 Pause. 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 Kontakt. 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 Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. Mailing.
Inviter. Inviter. Finde. Finde. Trække. Trække. Skubbe. Skubbe. Tage. Tage. Pause. Pause. Kontakt. Kontakt. Tur. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Føle. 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 Undskyldning. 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 Håber. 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 Bekymrer. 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 Kærlighed. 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 Smil. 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 Grine. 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 Tur. Tur. Følge efter. Følge efter. Råbe. Råbe. Føle. Føle. Undskyldning. Undskyldning. Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Smil. Smil. Grine. Grine. Søn.
Søn. Søn. Søn. Trøm. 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 Kontroller. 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 Børste. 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 Køer. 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 Besøg. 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 Arbejde. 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 Dræbe. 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 Holde. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Søn. Søn. Trøm. Trøm. Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Køer. Køer. Besøg. Besøg. Arbejde. Arbejde. Dræbe. Dræbe. Holde. Holde. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. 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 Sitte. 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 Passer. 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 At vise. At vise. At vise. At vise.
Post. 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 Sinne. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Efterår. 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 Blæse. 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 Pluk. Pluk. Sætte. Sætte. Passer. Passer. At vise. At vise. Post. Post. Sende. Sende. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. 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 Brun. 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 Grå. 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 Lilla. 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 Følelse. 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 Vred. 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 Trist. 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 Undskyld. Undskyld. Undskyld.
Undskyld. Vær. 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 Blæsende. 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 Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. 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 Sur. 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 Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Grim. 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 Sulten. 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 Fuld. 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 Dyrt. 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 Billig. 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 Overskyet. Overskyet. Sure. Sure. Saltet. Saltet.
Alene. Alene. Smuk. Smuk. Grim. Grim. Sulten. Sulten. Fuld. Fuld. Dyrt. Dyrt. Billig. Billig. Fraværende. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Store. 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 Ret. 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 Rund. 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 Syg. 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 Lige. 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 Sikker. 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 Tørstig. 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 Tyk. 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 Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Store. Store. Ret. Ret. Rund. Rund. Syg. Syg. Lige. Lige. Sikker. Sikker. Tørstig. Tørstig. Tyk. Tyk. Tynd.
tynd, svag, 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 stærk, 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 begge, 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 et kors, et kors, et kors, et kors, rundt om, rundt om, rundt om, rundt om, baglæns, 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 bag, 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 måske, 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 aldrig, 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 tynd, tynd, svag, svag, stærk, stærk, begge, begge, et kors, et kors, rundt om, rundt om, baglæns, baglæns, bag, bag, måske, måske, aldrig, aldrig,